Ja, nu begynder banen virkelig at tørre op. Vi kan se her i indbremsningen her. Kevin, altså i udgang på at se, der er nærmest en tør linje her. Vi kan se helt tør asfalt. Jeg vil våge på at stå inden for de næste 10-12 minutter, så får vi en noget nær tør omgang. Og så forhåbentlig ikke flere regnbyer i dag. Og det vil være dejligt. Det kunne være rart med et par travle 40 minutter. Ja, han dykker altså ind igen her. Kevin Magnussen. En rekognosceringsomgang. Og så forhåbentlig ikke flere regnbyer i dag. Og det vil være dejligt. Det kunne være rart med et par travle 40 minutter. Ja, han dykker altså ind igen her. Kevin Magnussen. Det her i indbremsningen her. Kevin, altså i udgang på at se, der er nærmest en tør linje her. Vi kan se helt. Ja, nu begynder banen virkelig at tørre op. Vi kan se tør asfalt. Jeg vil våge på at stå inden for de næste 10-12 minutter, så får vi en noget nær tør omgang.